Hej og velkommen til Timeglas TV. Og her er det en special udgave af, Spørg Stig og Emil. Ja. Det er din fødselsdag, Stig. Ja. Tusind mange gange tillykke med fødselsdagen. Yeah! Ja, Yeah! du har haft en god fødselsdag. Ja, jeg skulle få nogle gode gaver. Det var godt. Vi sender en masse hilsener her til ham, og vi, ham der sidder ved siden af mig. Ja, selvfølgelig. Og vi kommer med flere videoer her senere, men her var det altså en fødselsdagshilsen til Stig. Vi har også fået et spørgsmål, om vi vil have analsex med en rotte med rabies, eller æde en elefantpik. Den er fra Frederik i Stockholm, som går på vores skole. Ja. Og hvad har vi, altså, vi er selvfølgelig helst ikke nogen af tingene, men hvis vi skulle vælge, så tror jeg, vi vælger den sidste, gør vi ikke? Jo. Jeg tror ikke, analsex med en rotte med rabies, det er særlig sjovt. Nej, jeg tror det ikke. Den er lidt svær at Så vi vælger den med elefanten. Men tak for det.